Hvor mange har der de der æbler nu? Ja, mange har der de der æbler, sådan lidt fedt. Og kun fedt. Kun fedt? Ja, det er god for. Jeg havde to, jeg kørte hylderen rundt, kom ind til Skelsegarden, og så lige pludselig begyndte den ene at slæbe på den anden. Den anden lige hernede, så man lige prøver at holde den tilbage. Jeg er ikke ude på vej der, og med nogle container. Jeg synes, hun er artig ting. Ja. Mange bor en fornøjelse. Det kører sgu også i folk. Ja, det kan være anderledes. Det kan være med folk. Ja, godt nytår. Ja, det ser ja, ikke nytår. Ja, så vi kan starte lidt på første.